Hej og rigtig hjertelig velkommen her til min masterclass, når kroppen den gør ondt, men ingenting hjælper. I den her masterclass, der vil jeg bare rigtig gerne fortælle dig noget omkring, hvordan vedvarende smerter kan påvirke vores nervesystem på en lidt anderledes måde, end vi måske nødvendigvis er vant til at tænke smerter. Det kommer vi meget mere til lige om lidt. For nu der vil jeg bare lige sige rigtig hjertelig velkommen, hvor er jeg bare mega glad for, at du er her sammen med mig. Og så vil jeg sige, at fra nu af, så slukker jeg for kameraet, sådan så at du kan se de slides, jeg har forberedt til dig. Men det er bare for, at jeg vil sige hej og præsentere mig selv. Jeg hedder Katrine Toftdal, og jeg er fysioterapeut. Og det er mig, der skal afvikle den her masterclass sammen med dig. Og jeg glæder mig rigtig meget til at have det næste 3 kvarters tid sammen med dig. Rigtig hjertelig velkommen. Vi skal i gang, og på den her masterclass, der vil du lære en masse omkring smerter. Du vil få en let forståelig introduktion til den nyeste smerteforskning, og hvad det betyder for dine smerter. Så vil jeg også give dig en indsigt i, hvorfor dine smerter de bliver ved, selvom du måske har prøvet alt og mange forskellige behandlingstyper, særligt af kroppen. Og hvorfor at det er måske grunden til, at du stadigvæk døjer med smerter, er fordi der mangler noget forståelse af, hvordan det har påvirket dit nervesystem, og hvordan din hjerne og dit nervesystem spiller ind i smerter. Og vigtigst af alt, så giver der håb, fordi at der er faktisk mulighed for at behandle de her neoplastiske vedvarende smerter, som vi kommer til at snakke lidt mere om. Og så får du nogle helt konkrete redskaber til, hvordan de her smerter faktisk kan behandles, og hvad du kan lære, og hvordan du kan lære at behandle de her smerter, og hvordan du kan starte din rejse. Til hvordan man kan starte den rejse, det kommer vi til senere, men der har jeg udviklet et kursus, og der får du altså en særlig rabat på det her kursus, hvis du ser med. Men udover en rabat på kurset, så får du altså selvfølgelig også en gave for at se den her masterclass, som kan hjælpe dig i gang. Uanset om du har lyst til at komme med på mit kursus eller ej, så skal du selvfølgelig have en gave for at se det her masterclass, så du kan komme godt i gang med din smertefri rejse. Og der får du altså den her gratis 5-trins guide og din første skridt mod smertefrihed, når du har set masterclassen her til ende. Så bliv hængende til slut for at få din bonus. Men nu skal vi i gang med masterclassen, og vi skal igennem de her 3 trin. Og step 1, det er simpelthen, hvad er neoplastiske smerter? Hvad er det for noget, når vi snakker om neoplastiske smerter, og hvorfor er det forskelligt for sådan den brede forståelse af smerter? Så skal vi hen i step 2, hvor vi skal kigge på, hvordan vi diagnostiserer neoplastiske smerter. Og så skal vi selvfølgelig også i step 3 se på, hvordan man så behandler de her neoplastiske smerter. Så vi skal til at i gang. Først så vil jeg simpelthen sige til dig, at du er det rigtige sted her på den her masterclass. Hvis du har kroniske eller vedvarende smerter, men du har fået at vide, at der ikke er noget sådan fysisk god forklaring eller fysisk skade, som kan forklare dine smerter. Måske føler du dig også fanget i en cyklus af smerte og frustration, og efter at have prøvet en hel masse forskellige behandlinger, så har du måske stadigvæk ikke rigtig fundet det, der kan give dig en vedvarende lindring eller behandling. Måske har du oplevet kortvarigt at have effekt af noget, men uden at have vedvarende effekt. Så er du det helt rigtige sted. Hvis du ønsker at forstå, hvorfor dine smerter selvfølgelig er ægte, men måske kommer mere fra hjernens alarmsystem end for kroppen, så er du altså også det rigtige sted. Du er også det rigtige sted, hvis du længes efter helt konkrete teknikker til at genvinde kontrollen over din krop og mindske dine smerter. Så hvis det er noget, du kan genkende til, så er det her hos mig, du skal lytte med. Derudover så skal du altså også være klar til en videnskabelig forklaring på det her med smerter og forstå smerter på en ny måde. Så hvis du er rigtig klar til at se tingene i et nyt lys og være en lille smule åben og nysgerrig på en ny måde at forstå smerter på, så er du også det helt rigtige sted. For her hos mig, der får du altså en empatisk og hjernebaseret tilgang til at bryde fri af smerter og fylde livet op med alt det, du gerne vil, og leve et mere frit liv, hvor du er mere fri af dine smerter. Så hvis du er det rigtige sted, så se videre her sammen med mig, fordi nu vil jeg en lille smule om mig. For velkommen til, jeg har lige sagt velkommen i starten, men jeg vil også lige sige velkommen rigtigt.
Mit navn det er som sagt Katrine. Jeg er uddannet fysioterapeut, og det blev jeg i 2006. Siden 2014 der har jeg også undervist på fysioterapeutuddannelsen og hjælper dermed ved at uddanne nye fysioterapeuter. Jeg underviser i det muskuloskeletale område og inden for særligt kolumnasmerter, altså rygsmerter, nakkesmerter, og også inden for de mere komplekse patientgrupper. Så er jeg meget optaget af læring og trivsel, og hvordan vi kan udnytte hjernen og nervesystemet til at leve vores bedste liv og bruge hjernen rigtig smart og klogt, og det spiller altså også ind her i smertehåndtering. Privat så har jeg 3 børn, og jeg er gift med Jan, så der er også fuld fart på hjemme ved os. Men lidt mere sådan rent fagligt om mig, og hvad ved jeg overhovedet omkring smerter? Jamen for det første, så har jeg været fysioterapeut i mere end 17 år, og jeg har i min tid på klinik, sådan 7-8 års tid, har behandlet flere tusind patienter med smerter. Så har jeg altså undervist på fysioterapeutuddannelsen i over 10 år, og jeg har derved også både studeret og undervist i, hvordan krop og sind påvirker smerter, både i praksis og også sådan mere på et videnskabeligt plan i forhold til undervisning og formidling af det her omkring håndtering af smerte og smertepatienter på uddannelsen. Jeg underviser i dig og mine studerende i nogle metoder, som er baseret på både hvordan kan man sige videnskaben kan støtte os, men også hvordan hele vores hjerne og hele vores nervesystem og vores hjerte spiller ind på smerter. Og det er fordi, at smerter og særligt længerevarende smerteproblematikker, de skal altså håndteres omkring hele dig. Det er hele dig, der har ondt, og det er hele din krop, hele dit nervesystem og faktisk hele din livshistorie, der spiller ind nu, når vi særligt har vedvarende smerter. Men egentlig i alt, hvad vi foretager os, har vi jo hele vores historik, hele vores kultur, hele vores bagland, hele vores opdrag med os ind i alt, hvad vi oplever. Vi kommer mere ind på, hvordan det er hjernen sådan kan man sige, bruger hele det her livskatalog, vi har med os til blandt andet også at give os smerteoplevelse, men det kommer vi mere ind på. Derudover så har jeg altså også med den her metode, som jeg gerne vil lære dig, der har jeg behandlet mig selv for de her smerter, fordi jeg fik konstateret irritabel tyktarm. Det gjorde jeg, da vi fik vores første søn, og de her smerter fra irritabel tyktarm, dem levede jeg altså med i mere end 12 år. Jeg vil fortælle dig lidt mere om min historie lige om lidt, men du skal bare vide, at jeg både fagligt, på patienters vegne og på egne vegne har gået vejen selv. Så lidt om min historie. Umiddelbart så mit liv jo helt normalt ud, men egentlig så har jeg indeni kæmpet med de her smerter i mange år. I over 12 år så levede jeg dagligt eller på ugebasis med smerter, mavekramper, lændesmerter, søvnløse nætter og sådan uro omkring mine smerter. Det kunne godt køre lidt op og ned, der kunne være perioder, hvor jeg havde det bedre, men jeg blev diagnosticeret med irritabel tyktarm, og blev sendt hjem med sådan et råd omkring at ændre lidt på min kost. Det jeg gjorde, det var, at jeg prøvede at fjerne lidt mælk, jeg fjernede gluten, så tog jeg nogle smertestillende, så tog jeg noget for at få mit mave-tarmsystem i gang, fordi jeg blev forstoppet. Så lavede jeg nogle strækøvelser, fordi jeg fik ondt i ryggen, når jeg fik ondt i maven, når jeg fik ondt i ryggen, så fik jeg også ondt i nakken, og så fik jeg ondt i hele systemet, og så var det ligesom bare, så kørte alle smerterne bare. Og der var ikke rigtig noget, der sådan virkede i længden. I en kort periode virkede det at skære gluten ud af kosten, men så kunne jeg nogle gange godt spise gluten og drikke mælk, og andre gange så kunne jeg slet ikke, så gik det hele i stå. Og i en periode blev min kost faktisk rimelig restriktiv, fordi jeg hele tiden gik og monitorerede på, hvad der gav mig ondt i maven. Og du sidder måske og tænker, okay, mavesmerter, jamen du sagde noget med ryg, og hvad er det her med hinanden at gøre? Jamen det er jo blandt andet fordi, at det her med neuroplastiske smerter, som jeg skal fortælle dig lidt mere omkring, det jo faktisk kan være alle former for smerter. Hjernen den genererer jo alle vores smerter, og den genererer altså både de smerter, vi føler i vores, kan man sige, det vil vi kalde det muskuloskeletale system, altså i knogler og led og muskler, men også i vores viscerale system, altså i indre organer. Så derfor så kan alle typer af smerter i princippet være neuroplastiske smerter. Det, der er helt klassisk ved neuroplastiske smerter, det er, at de bliver ved over tid, og de ændrer sig ikke rigtigt. Det, der også kan kendetegne dem, det er det her med, at jeg fik dem, da vi fik vores første søn.
det er en meget følsom tid. Det er selvfølgelig en glædelig tid, men det er også en følsom tid, og det er helt klassisk for neuroplastiske smerter, at de kan opstå lige der omkring. Det kommer jeg lidt mere ind på. Men derudover så er det også nogle smerter, som lægerne kan undersøge rigtig meget for. Jeg blev jo undersøgt for, om jeg havde cøliaki, altså glutenallergi. Det havde jeg ikke. Jeg blev undersøgt for at have mavesår, og om der nu skulle være noget andet sådan alvorligt galt, som når vi siger noget malin, så er det jo sådan noget som cancer og sådan nogle ting. Alt det blev jeg undersøgt for. Og der var ingenting, jeg blev undersøgt, både den ene vej og den anden vej fra, og alle undersøgelser så helt normalt ud, blodprøver så normalt ud. Men jeg ender med den her diagnose, irritabel tyktarm, som lægevidenskaben har en hel del af. Vi kommer til at snakke lidt mere om det, men som er sådan lidt et label, men uden at der egentlig følger nogen løsning med. For der er ikke nogen læge, der kunne sige, det er det her, du skal gøre, for de forsvinder igen, eller for vi behandler det. Eller der er heller ikke nogen medicin, vi kan give dig. Det er bare sådan, det må du leve med. Og det er helt klassisk for neuroplastiske smerter. Og det er mere det, der er mønstret, ikke så meget, hvor du egentlig oplever smerterne. Men det kommer vi også mere ind på lige om lidt. Men altså, jeg prøvede mange år. Det, som så skete, det var, at jeg har jo håndteret patienter med smerter i mange år. Men i mit hoved var det i mit mavetarmsystem også noget andet. Måske fordi det ikke er min nærmeste faglighed. Og derudover så er der også sket noget inden for videnskaben, inden for evidensen og inden for forståelsen af smerter, som ændrede mit liv. Fordi mange af de her ting omkring, hvordan nervesystemet reagerer og hvad det er, der gør, at vi oplever smerte, det har vi faktisk vidst videnskabeligt i mange år efterhånden. Vi har en ret god forståelse af, hvad det er, der sker med nervesystemet, når der er smerte over tid, og hvordan sanser påvirker og alt det her, der sådan ligesom er til grund for det. Vi har også godt vidst, at det er hele dig, der skal behandles. Vi har også godt vidst, at der er et psykisk indlæg i det her med smerter, der var ved over tid. Det, der ikke har været så meget evidens på området omkring, det er præcis, hvordan regulerer vi det her nervesystem ned igen, når det er blevet windet op. Altså når det er blevet skruet op for, at sanserne misforstår de her egentlig trygge sansesignaler fra kroppen. Tit så kunne jeg egentlig godt sådan, for eksempel hvis jeg tager min egen mave som eksempel, så kunne jeg måske godt fornemme, at egentlig skulle jeg måske faktisk lidt på toilet, eller jeg var faktisk måske sulten, men af en eller anden grund, så blev det til smerter i min mave. Og det er jo lidt fordi hjernen den simpelthen tager nogle trygge sansesignaler, og så misforstår dem, og så skruer op for alarmen, fordi at den jo vil passe rigtig godt på os, og derfor giver smerteoplevelsen. Og det kan jo virke sådan lidt mærkeligt, at hjernen beskytter os ved at give os et ubehag. Men det er jo fordi smerter i virkeligheden er en beskyttelsesadfærd. Det kommer vi også mere til. Som sagt, så fandt jeg de her nye forskningsstudier, der viste nogle hamrende gode resultater inden for området, og særligt inden for behandling af lænd-og-ryg-patienter med vedvarende smerter. Patienter, som har haft smerter i gennemsnit 10-12 år. Nogle mere, nogle mindre, men vedvarende lænd-og-ryg-smerter, som man ellers måske har været lidt i tvivl om man kunne gøre noget for andet end ligesom at optimere, at man funktionelt kunne leve bedre med smerterne. Men de her patienter, de blev smertefri, og der ligger efterhånden en hel del evidens inden for det her område. Da jeg læste om den her metode og den her strategi, så kunne jeg bare se mig selv springe af siderne og måtte jo erkende, at det her, det var også mig. Og derfor begyndte jeg at behandle mig selv med de her metoder, og inden for få uger, så blev jeg altså smertefri og er nu smertefri. Og det vil jeg bare rigtig gerne hjælpe dig og kvinder som dig. Mænd er hjertelig velkommen, men jeg tror, jeg appellerer mest til kvinder. Jeg vil bare rigtig, rigtig gerne hjælpe dig med at komme det samme sted hen, som jeg er kommet, for ingen fortjener at leve med smerter. Så det var lige sådan lidt omkring her. Jeg fik altså kontrollen tilbage over mine smerter, og på bare 4 ugers tid, var jeg faktisk smertefri. Så jeg gik fra 12 år med smerter til, at jeg på 4 uger var smertefri. Det er ikke nogen facitliste på, hvor hurtigt det går. For nogen går det rigtig hurtigt, for nogen tager det længere tid. Det der bare er pointen, det er, at hvis vi arbejder med de her teknikker, hvor vi blandt andet både forstår mekanismerne i smerterne, men også beroliger nervesystemet, så kan vi altså på rimelig hurtig tid begynde at lære nervesystemet og hjernen og tolke de her signaler på en anden måde. I starten havde jeg stadigvæk indimellem tilbagefald, men nu havde jeg ligesom en idé om, hvad det var, jeg skulle gøre, når jeg fik det her tilbagefald. I gamle dage, når jeg begyndte at få ondt i maven, så vidste jeg godt, nu eskalerer det bare,
Og sandsynligvis går det også ind i min nattesøvn, så jeg bare vågner mega træt og utilpas i morgen tidlig, fordi jeg simpelthen har haft sådan et døgn, hvor jeg bare næsten ikke kunne være nogen steder, og nogle gange var jeg faktisk nødt til at skulle op og gå om natten for at få ro for de her smerter. Fordi at jeg simpelthen ikke kunne falde i søvn, medmindre at jeg tog smertestillende. Nu kunne jeg ligesom sådan regulere symptomerne ned igen, når de kom ind, for jeg vidste også, det er faktisk måske, fordi jeg sidder her og stresser over det her, eller måske er jeg egentlig sulten, eller jeg kunne begynde at rationalisere anderledes på de sanseindtryk, jeg fik, og jeg havde selvfølgelig også nogle teknikker til at berolige mit nervesystem, som lige så stille over tid virker til at regulere smerterne ned, og det er selvfølgelig det, jeg godt kunne tænke mig at lære dig. Men lang historie kort, alt det her, det var simpelthen bare for at fortælle dig, at du er ikke alene. Og jeg har prøvet, hvor magtesløs man kan føle sig, når man har prøvet alt, og man stadigvæk har ondt. Jeg manglede virkelig bare nogen, der kunne sige til mig, at det her det er ikke farligt, og du er ikke knækket, og det er faktisk en vej ud. Og det er lige præcis det, jeg gerne vil sige til dig i dag. Der er en vej ud, og jeg vil rigtig gerne hjælpe dig. Men når vi skal i gang med at håndtere det her med neuroplastiske smerter, så er der 3 ting, at du skal vide. Det her det er bare lidt billeder af mig og min familie, og hvad mit liv sådan består af nu. Men der er 3 ting, du skal vide om neuroplastiske smerter, for at du kan begynde at behandle dem. Og det er selvfølgelig det, jeg rigtig gerne vil fortælle dig lidt mere om nu. Så step nummer 1 her, det er simpelthen at forstå, hvad er neuroplastiske smerter. Og når vi snakker smerter generelt, så kan man sige, så er alle smerteoplevelser skabt af hjernen. Og alle smerteoplevelser er ægte smerter. Der er ikke noget, der sådan er rigtige smerter og forkerte smerter. Smerter er smerter. Og det er simpelthen fordi, at hjernen skaber alle, du oplever. Altså alt, hvad du oplever. Når du ser solen stå op, så er det hjernen, der skaber den oplevelse. Når du mærker noget blødt, så er det hjernen, der skaber den oplevelse. Når du har ondt, så er det hjernen, der skaber den oplevelse, uanset årsagen. Så kan man sige, at man kan have smerter af forskellige grunde. Vi kan jo have psykiske smerter, altså kan man sige, det kunne være sådan noget som, at du skal holde en tale, og du får ondt i maven. Det er jo egentlig en smerte, vi godt kan forstå, hjernen er i gang med at generere, men så får vi ondt i maven, ikke fordi vi har noget galt i maven, men fordi at vi er nervøse for at skal holde en tale. Så kan vi få et mere vævsrelateret smerte, som er der, hvor du knalder skinnebenet ind i sofabordet og springer til side, fordi hjernen er i gang med at sige, det var ikke så godt, flyt lige det ben der. Og så kan vi have de her neuroplastiske smerter, tillærte smerter, som sker fordi, at hjernen den sådan, på en eller anden måde misforstår, at der er fare på færde. Og det er fordi, at hjernen den kan hele tiden skrue op og ned for alarmberedskabet. Så hvis nu du falder, mens du er ude at løbe en tur, og brækker benet, så vil din hjerne give dig et signal om smerte for at få dig til at stoppe. Men hvis nu du blev jagtet af en stor farlig tiger, mens du løb, så vil hjernen måske sige til dig, okay, tiger vil spise dig, du må løbe på det brækkede ben afsted med dig, og så vil du faktisk ikke opfatte, at vi havde smerter. På samme måde kan hjernen altså skrue ned for smerter, altså skrue ned for den alarm, smerterne er et tegn på, men den kan altså også på samme måde skrue op for smerterne, selvom at vævet faktisk er trygt og helt okay. Det er der for eksempel et eksempel på med sådan en construction worker, altså en arbejdsmand, som gik ude på den her byggeplads, og så trådte han sådan et kæmpe langt søm op igennem hans støvler, og det gik hele vejen igennem støvlen. Og han skriger jo af smerte, og man kører ham på skadestuen, og man fjerner forsigtigt både søm og støvle. Og da han får støvlen af, så er der ingen skade på hans væv. Så er hans fod fuldstændig intakt, og sømmet er gået lige op imellem hans tæer. Men han oplevede smerte, fordi det eneste, der ikke var til stede i den situation, for at hjernen den ellers ville råbe og fortælle fare på færde, det var vævsskade. Men der var et søm op igennem en støvle, der var en følelse af noget af ubehageligt og anderledes, og det er nok til, at hjernen, fordi konteksten fortæller om det, blæser afsted med smerte. Lang historie, bare for at forklare, at det her med, at den der rene en til en, smerten er lige med skaden på vævet, den holder ikke. Men også for at sige, at alle smerter er ægte,
ingen smerter er mere rigtige eller forkerte end andre. Smerter er smerter. Dine smerter er lige så ægte som alle mulige andres smerter. Så der er ikke noget på den måde andet end i, at du skal forstå, at det er hjernen, der genererer den oplevelse, du har. Og hvis ikke den oplevelse, altså det vil sige, hvis vi sammenligner lidt det her med, at det er en brandalarm. Og lad os nu sige, at du har en brandalarm i køkkenet. Det sker indimellem herhjemme, ikke? Vi har en brandalarm i køkkenet. Så steger jeg måske bacon, glemmer at skrue ordentligt op for M-hætten. Så siger det røg i køkkenet, og så går brandalarmen i gang. I den situation, der er det jo noget med at åbne vinduerne og få røgen ud af køkkenet og sådan noget. Det er jo ikke fordi, der skal pøses en masse vand på en kæmpe ildebrand. Så problemet kan slukkes ved ligesom at slukke ildebranden, hvis der er en ildebrand. Det er der, hvor det var vævsskaden, ikke også? Eller at få luftet ud og få skabt ro omkring situationen igen. Det er der, hvor det bare var falsk alarm. Og det er egentlig i sin essens neuroplastiske smerter. Så hjernen, den vurderer altså hele tiden sådan ubevidst, om det er relevant at opleve smerter i den pågældende situation. Og så er smerte egentlig sådan bare et alarmberedskab fra kroppen. Og det alarm er med til at holde os, holde os og vores krop sikre og passe på vores krop, den ikke går i stykker. Men når at der er alarm i systemet, så er der sådan en spillover-effekt. Så det vil sige, hvis du er stresset, hvis du er presset, deprimeret, følsom, det var det, der var for mig. Jeg var følsom i den periode, vi fik vores barn. Hvis du er følsom i en periode, og på andre måder sådan ligesom har mere alertness eller alarmberedskab i dit system, så kan der komme sådan en spillover-effekt, altså hvor at alarmerne de blæser ind i hinanden og forstærker hinanden. Det kender du måske fra at have set en uhyggelig film, eller være ude og gå en aften, og så få en uhyggelig tanke, eller en ubehagelig tanke, og lige pludselig så kan du høre alle lyde meget mere tydeligt, og måske begynder der også at komme sådan nogle tanker omkring, hvad var det for noget i busken, som du normalt ellers måske ikke ville have haft, men fordi at du har skruet op for alarmen, så begynder hjernen at scanne for fare. Det er sådan, hjernen den holder os i live og passer på os, og det er super godt, den gør det. Det er bare ikke særlig godt, når det bliver til vedvarende smerter, fordi det er ikke hensigtsmæssigt. Der er ingen, der har lyst til at leve med vedvarende smerter, det ved du, og det ved jeg. Så det der egentlig er, kan man sige, den vigtigste pointe i den her forklaring, det er faktisk, at fordi at vi har fundet ud af, at det er sådan her, det hænger sammen, så er det faktisk også en mulighed at behandle de her neuroplastiske smerter. Fordi i gamle dage for nogle år siden, der sagde man sådan lidt, når først nervesystemet der bidt sig ind på det der, så er der ikke så meget, vi kan gøre andet, end vi kan prøve at skabe noget mere funktioner og sådan få det lidt bedre. Men der er faktisk kommet nogle videnskabelige beviste metoder, som virker i forhold til at behandle de her smerter. Men hele pointen er jo selvfølgelig, at vi skal rette behandlingen mod at lufte ud i køkkenet, og ikke mod at hælde vand på ildebranden. Fordi hvis vi bare står og hælder vand på en ildebrand, der ikke findes, så er vi jo i gang med at faktisk gøre så kører alarmen jo stadigvæk i røgalarmen i køkkenet. Og vi er egentlig ikke i gang med at løse det rigtige problem, nemlig at røgen i køkkenet gjorde, at alarmen tror, at der er ildebrand. Og det viser altså temmelig gode resultater med det her forskning. Faktisk, så det studie, jeg refererede til før, der var 98% af dem faktisk markant smertereduceret, og 60% af dem var det, man ville kalde smertefri efter forsøget. Så det er faktisk nogle rigtig, rigtig gode forskningsresultater, der begynder at komme, og der kommer flere og flere af dem hele tiden. Så hvis du kunne genkende dig selv i den her forklaring omkring neuroplastiske smerter, så er der altså håb for dig. Og der var for mig. Men step 2, det er selvfølgelig, hvordan diagnostiserer vi så neuroplastiske smerter? Og det er jo selvfølgelig et smadret vigtigt step, fordi at det, der egentlig holder gang i smerterne, det er faktisk frygt. Og frygt og bekymring for smerterne og for årsagen til smerterne, det er det, der vil blive ved med at fodre ind i alarmen. Derfor er vi jo nødt til at begynde at finde nogle forklaringer, nogle beviser og nogle forståelser for, at det faktisk ikke er kroppen, der er skadet. Fordi den frygt og bekymring, vi har, når vi er frygtsomme, ængstelige, bekymrede omkring smerter, det er typisk nogen, der relaterer sig til, hvad nu hvis jeg var mere alvorligt syg? Hvad nu hvis der er noget rigtig galt? Hvad nu hvis der er noget i stykker i mig? Hvad nu hvis jeg faktisk er syg? Eller hvad nu hvis de bare ikke har opdaget det? Alle de der hvad nu hvis tanker, de vil for det meste dreje sig om selve årsagen til smerten.
Derfor er det jo vigtigt at forstå, at neoplastiske smerter faktisk ikke handler om vævsskade. Det vil sige, at du kan godt have rigtig, rigtig mange smerter, men uden at vævet som sådan er skadet. Det er ikke ensbetydende med, at du ikke har rigtig ondt. Det er bare ensbetydende med, at det er en anden årsag, og det er også derfor, det er et andet sted, vi skal behandle, end på en fysisk kropsdel, hvor vi mærker smerten. Så det første, vi skal gøre, det er selvfølgelig at udelukke fysisk skade eller en alvorlig sygdom som årsag til smerterne. Jeg vil næsten tro, at når du sidder her på min masterclass, så har du været igennem møllen. Du har garanteret været ved læge, eller ved fysioterapeut, eller ved kiropraktorer, og måske også mange flere behandlere end det, og fået at vide, ja, men jeg kan godt se, at du har ondt, jeg kan godt se, men prøv måske har du også fået alle mulige diagnoser, måske er du også blevet scannet, jeg fik jo også selv en diagnose. Men der er i hvert fald ikke nogen, der har kunne give dig en diagnose, som så også giver dig en løsning. Måske har du fået at vide, jamen der er i hvert fald ikke noget sådan alvorligt, farligt, galt med dig i kroppen, men du må prøve at finde en måde at leve med det. Hvis du kan kende det der, så har du faktisk allerede en stor del af step nummer 1. Hvis ikke du har været udredt, altså været ved læge og finde ud af, at du har smerter, så vil jeg gerne lige sige, at det her, jeg kan jo ikke fysisk undersøge dig, når jeg sådan informerer her. Så det er altså vigtigt, at du har fået en god og grundig fysisk undersøgelse hos egen læge eller en dygtig terapeut, fysioterapeut eller noget af den stur, som kan hjælpe med at finde ud af, at der i hvert fald ikke er noget af det, vi sådan vil kalde farligt, alvorligt galt. Og når vi snakker alvorligt galt, så er det typisk sådan noget som noget underartet, altså det kunne være der, hvor man kunne være bange for en cancer, det er sådan et uha-ord, men ja, det er det, vi tænker. Nummer 2 af de farlige ting, vi ligesom er ops på, det er sådan noget som brud, at der er ikke noget brækket, vi har overset. Og den sidste, eller en til, det er infektion, altså en betændelsestilstand med bakterier. Og så er det, at vi har måske sådan noget inflammatorisk, altså sådan noget gigtrelateret sygdom, som jo skal have noget medicin. Jeg vil så sige, at selvom at man har nogle diagnoser, som måske også behandles med medicin, så er det jo stadigvæk hjernen, der skaber smerteoplevelsen, så derfor kan det sagtens være, at du kan have effekt af nogle af de her teknikker, selvom du også skal supplere med medicin. Det, der bare selvfølgelig er vigtigt i den her udredning, det er jo, at man ikke overhører, at der er en anden mere alvorlig forklaring på problemet. Men jeg vil altså sige, at de her alvorlige ting, dem er lægerne rigtig, rigtig gode til at fange, fordi at det er jo det hele, kan man sige, lægevidenskaben, den sådan er indrettet imod. Og i forhold til, kan man sige, rygområdet, altså ryg- og lænderygproblematikker, der ved vi, at de her alvorlige problematikker, det er under 1-2%, der har det her. Så det er altså sjældent. I det der lændestudie, hvor de også udredte patienterne, der var det altså også 100% af de vedvarende smerter, de havde inkluderet i deres studie, der faktisk viste sig at være neoplastiske. Også selvom der var en masse strukturelle diagnoser. Men sørg for, at du er godt undersøgt, hvis ikke du allerede er været ved lægen og er undersøgt. Det næste, det er selvfølgelig at begynde at finde nogle beviser og nogle tegn på, at dine smerter, de er neoplastiske. Og det kan man gøre på forskellige måder. Så først og fremmest selvfølgelig udeluk, at det er fysisk skade eller sygdom, som er årsagen til dine smerter. Det er hamrende vigtigt, det har jeg lige sagt. Og så er det næste step jo simpelthen det her med, at vi kigger lidt på, at hvis du alligevel har fået en diagnose, så kan det godt være interessant at være lidt nysgerrig på, hvis ikke den diagnose, ligesom min irritabel tyktarm, ikke ligesom gav nogen løsning til, hvad jeg så skulle, andet end sådan, måske kan du kigge lidt på noget kost. Mange af de her uspecifikke, altså lænderygsmerter, hvor vi ikke får sådan en klar diagnose, eller måske hvor man får et eller andet scanningsbillede, der siger noget, så er der mange falsk positive tegn og fund på de her scanninger, som måske i virkeligheden mere handler om, at vi også ældes indeni, og ikke kun med rynker på huden og gråt hår, hvad nu ellers vi får med tiden. Så mange af de her uforklarlige hovedpiner, eller mavesmerter, eller kropslige smerter, eller rygsmerter, de har altså mulighed for at godt kunne behandles som neoplastiske smerter, selvom du har fået en eller anden form for diagnose. Det, der bare er vigtigt, er selvfølgelig, at der er en eller anden medicin eller behandling, du skal følge derfra. Så nogle af de her beviser og typiske tegn på neoplastiske smerter, det er nummer 1, det er, at der ikke er nogen god fysisk forklaring. Det er det allerførste.
Nummer 2, det er det her med, at smerterne de flytter sig rundt. Jeg vil bruge mig selv som eksempel her, og for mig der var det det der med, at nogle gange kunne det starte i lænden, og så fik jeg ondt i maven, ondt i nakken, ondt i ryggen. Og andre gange startede det i maven, og så flyttede det sig ligesom over i lænden, og så op ad ryggen og over i nakken. Så det var ligesom nogle smerter, der sådan flyttede sig rundt over tid. Det kan faktisk også være, at du kender andre, der også har samme smerteproblematik som dig selv, fordi når hjernen skal finde en forklaring på, hvad der er grund til det, den oplever, så vil den scanne hele dit bagkatalog. Den scanne, hvad du har set i fjernsynet, hvad du har oplevet, hvad du er vokset op med, hvad din onkel og tante, og hvad dine veninder og din nabo, og måske også noget, du har set i fjernsynet, har givet dig af forklaringsmodeller. Og så søger hjernen simpelthen i kataloget efter den mest logiske forklaring på det, der foregår lige nu, og så det er det, den ligesom vil give dig som oplevelse. Derfor har vi faktisk også sådan nogle case-eksempler med, for eksempel en hel flok af cheerleader, der fik en meget sjælden form for tics, og epilepsianfald, som også har sådan smittet sig, som ellers er så sjældne, at det statistisk er fuldstændig urealistisk, at det er sket. Men det er simpelthen fordi, at hjernen scanner og ser en utryghed, og så mimikker den, altså sådan, så kan den ligesom kopiere det, den ser, og så kan den give det den oplevelse af det udtryk. Det kan også være sådan noget som, at du nogle gange har ondt, og andre gange har du ikke. Altså det vil sige, lidt som jeg sagde, nogle gange kunne jeg godt spise gluten, andre gange kunne jeg overhovedet ikke. Det kan være, at du kan sidde i nogle stole og ikke have ondt, og så sidde i andre stole og ikke have ondt, eller have ondt. Det kan også være, at du fint kan bøje dig forover, men ikke kan sidde ned. Altså det der med, at der er nogle steder, hvor man kan sige, egentlig så burde det være det samme, der sker sådan rent mekanisk ind i kroppen. Men du oplever det meget forskelligt, selvom det sådan rent belastningsmæssigt er så tæt på hinanden som muligt. Så kan det også være det her med, hvis du oplever, at sådan stressfulde eller ubehagelige situationer kan udløse smerte. Altså det vil sige, det jeg mærkede med min mave, det var tit, hvis jeg havde for meget at se til, hvis jeg var presset, hvis jeg var stresset på arbejde, så fik jeg ondt i maven. Det er også sådan helt klassisk. Det kan også være, fordi man er blevet uvenner med sin mand, eller der er et eller andet, der bekymrer en på arbejde, eller det er noget omkring børn. Altså alle de her sådan stressfulde situationer. Det kan også være kontekster, der er relateret til stressfulde situationer. For eksempel, du skal hjem til familien, for eksempel. Der er faktisk tit rigtig mange følelser forbundet med de her familiære relationer, som også kan være aktivere smerter. Det kan også være, hvis dine smerter de er meget store udbredning på kroppen, altså hvis de har et kæmpe stort udbredningsområde. Typisk så vil nogle mere, kan man sige, kropslige symptomer være lidt mere afgrænset. Så har du et meget stort område udbredt af dine smerter, så det er også et typisk tegn på, at de kan være neuroplastiske. Det kan også være, at du har sådan altså at dine smerter spejler sig i højre og venstre side. Så hvis du har smerter i begge hænder, begge fødder, begge knæ, så kan det faktisk også være et tegn. Fordi det der med, når hjernen den spejler sig selv, det er sjældent, at vi sådan prøv at forestille dig at komme løbende og forstue begge fødder. Det gør vi jo ikke. Så det er det der med, når vi får de der meget symmetriske symptomer, så er det jo også et tegn. Så kan det også være, at du sådan har bestemte situationer, der udløser din smerte. Jeg var lidt inde på det før. Noget af det, der er sådan en helt dead giveaway, det kan være sådan noget som, at vejret får dine smerter frem. Det er også sådan noget, det har ikke normalt rigtig noget med mekanik at gøre, altså den mere mekaniske del af smerterne. Men det kan også være fødevarer eller træk, eller sådan et eller andet, som sådan kan, så hvis du får hovedpine af at spise stærk mad for eksempel, det er sådan en mærkelig trigger, som ikke sådan egentlig rigtig hænger sammen. Eller du får ondt i nakken, når du sidder i træk. Altså det er sådan nogle ting, som egentlig er tegn på, at det er noget, at hjernen den har fået koblet noget forkert op. Det er det, vi kalder betingede responser. De der betingede responser, de kan være lidt mere tricky at forholde sig til, når det kommer til sådan noget mere, som jeg sagde før, med at sidde ned. At når du sidder ned i nogle stole, så får du ondt. For man kan godt sådan tænke, jamen nogle stole er jo hårdere end andre stole, men hvis nu vi snakker lænderyggen for eksempel, så er at sidde, der er din lænd altså lidt ligeglad med, om det er en hård stol eller en blød stol. Så hvis du har sådan noget med, at nogle stole kan du, nogle stole kan du ikke, nogle gange kan du, nogle gange kan du ikke, så er det også et tegn på, at der kan være neuroplastiske smerter. Så prøv at lede efter, om du har nogle undtagelser her. Det kan også være, at du lige pludselig har oplevet at blive fuldstændig smertefri i perioder, hvor du gør noget, du godt kan lide. Det kan være, at du har været på ferie, og så lige pludselig ingen smerter har, men når du så kommer tilbage på arbejde, så er de fuld smæk på igen. Eller at når du ellers er optaget af noget rart, så hvis du har en anden aktivitet, det kunne være en fritidsaktivitet,
Det kan være noget sport, det kan være noget med at strikke, det kan være noget med at se film, det kan være altså alt. Hvis du sådan virkelig nyder at gøre noget, så sker der det i nervesystemet, at det der er sådan brændstof for smerten, nemlig frygt og bekymring, det bliver taget væk fra nervesystemet et kort øjeblik, og det kan faktisk gøre, at du er smertelindret i en kort periode. Så hvis du har haft sådan nogle oplevelser, så er det også virkelig en god indikator på neuroplastiske smerter. Så, nu er vi kommet til step 3, og det er jo det allerfedeste step, fordi det er jo, hvordan behandler vi så neuroplastiske smerter. Det første, selvom jeg siger, at det er nu, vi snakker behandling, så er de første 2 steps faktisk super vigtige som en del af behandlingen, fordi vi skal begynde at lige så stille. Vi behøver ikke at være overbevist, når vi går i gang med at behandle de her neuroplastiske smerter. Vi behøver ikke at være sådan fuldstændig 2000% sikre på, at smerterne er neuroplastiske. Men det er smadret vigtigt, at vi i hvert fald har åbnet vores overbevisning en lille smule op for, at det kan være noget andet. Fordi vores hjerne, den er nemlig indrettet sådan, så at når først den har en overbevisning, altså noget den har troet eller tænkt eller følt mange gange, så vil det være så navlet fast til, når det er det, der hedder i neurovidenskaben, der siger man neurons that fire together, wire together. Det vil sige, at en erfaring og altså 2 erfaringer er koblet op med en respons. Så det kunne være det kunne være en betinget respons for eksempel, ikke også? Altså, jeg får altid ondt i maven, når jeg spiser gluten. Det er faktisk en betinget respons. De der betingede responser, de kommer jo for øvrigt af, at de skal passe på os. Så det vil sige, at hvis nu jeg har spist et giftigt bær, så siger hjernen, haha, det var dumt, lad være med det bliver du syg af, det spiser vi ikke igen. Og det er egentlig derfor, at hjernen den er hamrende hurtig til, at når vi har en negativ oplevelse, sammen med en situation, så kobler den de 2 situationer, og så er den hurtig til at danne sådan nogle ret kraftige koblinger inde i nervesystemet. Så det er den ene måde, at hjernen den er ret god til at koble. Den anden måde, det er, når vi har noget rigtig positivt og en rigtig behagelig oplevelse, så er hjernen også rigtig god til at koble de 2 ting. Og det er det, vi skal bruge ind i behandlingen. Så, men altså det første, det er at finde ud af, at dine smerter er neuroplastiske. Åbn dit sind for, at det kan være noget andet end din krop, der er årsagen til smerterne. Og så at du finder de her beviser, og finder ud af, hvad er det, der sådan ligesom trigger eller udløser dine smerter. Så det næste, det er også at være lidt nysgerrig på at sige, hvad er det for et budskab, de smerter har? Altså, når mine smerter blev værre af, at jeg var stresset, jamen så er det garanteret jo min hjerne, der på en eller anden måde bare registreret, at der er bare too much her. Du skal simpelthen skrue ned. Du har gang i alt for mange ting. Sæt farten lidt ned. Det var også, når at jeg blev stresset, så var det måske også, fordi jeg ikke fik sat grænser for mig selv. Det kunne være, at jeg ikke altid fik sagt nej tak, når jeg faktisk havde brug for at sige nej. Og det er også hjernens måde at passe på dig på. Så som regel, så vil vores smerter, præcis som stress, depression og angst, så vil de have et eller andet budskab til dig. Så prøv også at være en lille smule nysgerrig til at sige, hvad er det egentlig, mine smerter gerne vil fortælle mig? Hvad er det egentlig, jeg skal lytte til omkring mine smerter? Og det kan altså også være sådan, kan man sige, lidt mere noget gammelt erfaring, man har med sig. Men det kan du være lidt nysgerrig på. Det næste og mere konkrete step, det er, at vi skal til at bryde den her smerte-frygtcyklus. Altså det vil sige, det her, hvor at vi er ligesom biologisk bundet op på at blive bange for smerter, fordi smerter skal passe på os, så det er en god idé at blive bange for smerter. Altså det er ret smart. Dem, der ikke bliver bange for smerter, de slår sig selv halvt fordærvet. Der er faktisk nogen, der ikke har haft de her mekanoreceptorer, der giver smerte. Og de har jo haft nogle forfærdelige ting, deres krop er blevet udsat for. Så det er faktisk godt, vi har smerte, men vi skal helst bare ikke fodre frygt ind i det. Fordi når vi fodrer, smerte fodrer ind i frygt, så fodrer frygt ind i flere smerter, og så har vi sådan en negativ spiral. Så det første step er jo også at begynde at bryde den der smerte-frygt-cyklus. Og det kan man gøre ved, at man ligesom giver hjernen nogle oplevelser af, at de her sansindtryk, den misforstår som farlige, dem kan man give hjernen en oplevelse af, at de faktisk ikke er så farlige. Og så er man med til at lave trampe en ny sti, kan man sige. Din hjerne den har trampet rigtig længe den sti, der hedder, de her sansindtryk, de er farlige, de giver dig smerte. Men vi skal lige så stille begynde at trampe en ny sti, som siger, ja, tak fordi du passer så godt på mig, søde dejlige hjerne, men jeg er faktisk okay, og de er helt trygge, de her sansindtryk. Det kunne for eksempel være det her, jeg sagde med, at hvis jeg var sulten, så kunne min hjerne nogle gange misforstå det, og så fik jeg faktisk over tid ondt i maven.
Men vi skulle ligesom finde ud af, at det er faktisk bare fordi du er sulten. Og det kan godt være, at det lyder helt mærkeligt, men vores hjerne kan faktisk sagtens tage fejl omkring de her oplevelser. Når man laver sådan nogle studier her på rygpatienter, så laver man faktisk bare sådan en pude man puster op, som lige så stille sådan blidt trykker ind imod lænden. Og det er simpelthen bare de her mekaniske, lette tryk fra en pude, man puster op under ryggen på den. Så det er bare for at sige, at det er ikke mere end de her sanseindtryk, som nogle gange skal til, for at det blæser afsted med vores smertealarm. Den her frygt, den reducerer man med nogle elementer af mindfulness og meditation, men på en meget bestemt måde koblet sammen i noget, der hedder somatisk sporing, hvor man har nogle elementer omkring mindfulness, og mindful er egentlig bare at være objektivt nærværende i en situation, uden at dømme eller vurdere. Så lægger man derudover, kan man sige, sådan nogle affirmationer ind over, samtidig med at hjernen den oplever det. Så i en tryg setting, der arbejder man lige så stille med at give hjernen en oplevelse af, at de her sansindtryk, de er ufarlige. Og lige så stille, så vil det være med til at reducere hjernens alarmberedskab og dermed også smerterne. I den her proces, så er det hamrende vigtigt, at man er tålmodig og stoler på processen, og at man lige så stille sørger for, at man får de her ikke farlige oplevelser ind på den rigtige måde. Så du kan sammenligne det lidt med, hvis du er bange for edderkopper, så vil vejen ud af frygten for edderkopper være, at man lige så stille bliver introduceret gradvist og blidt for edderkopper, indtil man måske er i stand til at holde den i hånden, eller i hvert fald være i samme rum med den uden at skrige. Fordi det er lidt det samme. Vi er biologisk betinget og wired til at være bange for edderkopper, fordi nogle steder der er edderkopper faktisk farlige og giftige. Men her i Danmark, der er det godt nok sjældent, man render på en farlig edderkop. Så der er det mere sådan en betinget respons, der gør, at man skriger, når man ser en edderkop. Hvis du gerne vil lære at være tryg sammen med edderkopper, så vil det være, at man måske starter med at sådan snakke om edderkopper, afhængig af hvor bange man er. Og så lige så stille kommer tættere og tættere på de her edderkopper, og måske også tør lade en kravle på en, eller hvad det nu er, der ligesom er målet. Problemet er, at hvis man bare moser på med, så skal du eddermame lære ikke at være bange for edderkopper, og kaster en fugleedderkop lige i smasken på dig, så bliver du ikke mere tryg. Så bliver du mere bange, og så skruer du mere op for frygten for edderkopper. Og her vil man, hvis vi overfører det til smerter, hvis ikke man gør det rigtigt, altså bare skrue op for smerten. Derfor kan vi ikke bare mose igennem og lade som ingenting og sige, ja okay, jeg kan bare holde til det hele. Vi skal have den rigtige gradvise, trygge eksponering for det, der gør vores hjerne og vores nervesystem bange. Yes. Så det er simpelthen rejsen igennem neuroplastiske smerter. Så starter med at forstå smerten, finde beviserne på dine neuroplastiske smerter, og så bryde fri af den her smertecyklus. Og det er de 3 steps, man skal igennem. Og det er det, du vil lære, hvis du hopper med her på mit smertefri rejsekursus. For jeg har lavet et kursus, der præcis lærer dig de her elementer og de her ting. Så jeg lærer dig i dybden alle 3 steps omkring både at forstå smerten endnu mere i dybden, end vi har nået her. Jeg lærer dig at finde dine beviser for smerten, og jeg lærer dig alle redskaberne, du har brug for at få reguleret alarmberedskabet ned i dit nervesystem og give dig en tryg oplevelse af din krop, og dermed også mere tryg eksponering for de sansindtryk, der lige nu er med til at aktivere smerte i dit nervesystem. Så måske er du klar til at komme med mig på den her smertefri rejse, og måske tænker du, ja, det er bare mega meget mig, jeg er så klar. Og så er du bare hjertelig velkommen til at hoppe med på mit smertefri rejsekursus. Du kan trykke på linket hernede under, og så ryger du direkte ind og kan læse mere om mit kursus. Men du skal bare vide, at du på de her 8 ugers forløb, og faktisk bliver det til 12 uger, om det fortæller jeg om lige lidt, men et 8 ugers online forløb, hvor du vil lære at forstå dine smerter på en ny måde. Du vil lære at berolige dit nervesystem, og så vil du lære at tage kontrollen tilbage over både din krop og dit liv.
Og du behøver altså ikke gøre det her alene, fordi jeg guider dig hele vejen igennem, både på lydfiler og video, som jeg har gjort her, men også med arbejdsbog og øvelser, der hjælper dig til at komme igennem den her proces. Så måske er du bare helt med på, at det her det er lige noget for dig, og at du kan genkende dig selv i det, jeg har sagt. Hvis nu at du tilmelder dig, så skal du have en bonus for at springe på det her kursus sammen med mig. Og den første bonus du får, det er altså sådan et modul 4. Altså et ekstra 3 ugers modul, som hjælper dig til både at forebygge og behandle tilbagefald. Så det vil sige, kurset er forresten dit for evigt, men på det her modul 4, der lærer dig altså stepsene ind i, hvis man har tilbagefald. Altså der, hvor at smerterne de lige så stille måske, det kan være, de er væk i en periode, og så kan det være, de kommer igen, fordi du bliver stresset, eller fordi hjernen kender den her strategi, når noget er presset og fyldet, så kan den hoppe tilbage til den her mekanisme, og det lærer dig simpelthen at håndtere på det her modul 4. Derudover så skal du jo som sagt ikke gå igennem den her rejse alene, og derfor får du adgang til en lukket Facebook-gruppe. Og i den Facebook-gruppe, der har du altså mulighed for at have sparring med mig en gang om ugen. Der er en times live, hvor vi alle sammen i gruppen sparer med hinanden, men også hvor du kan stille mig spørgsmål. I den der Facebook-gruppe må du altid skrive spørgsmål, men vi har også den her live session, som er en helt ekstra særlig bonus, du får, så du føler dig tryg hele vejen igennem din rejse. Så bonus nummer 1, den her tilbagefaldsbonus, den har altså en værdi af omkring 500 kroner, hvor du har de her 3 ugers tilbagefaldsmodul, og hele kurset er selvfølgelig dit til evigt eje. Bonus nummer 2, adgang til den her lukkede Facebook-gruppe, hvor jeg svarer på spørgsmål så hurtigt jeg kan inde i Facebook-gruppen. Du kan stille spørgsmål til mig, du kan snakke med de andre i gruppen og få sparring fra andre, der er i samme situation som dig. Den har du også adgang til lige så længe du vil. Og den har også en værdi af omkring 500 kroner. Den sidste bonus, sparring med mig hver eneste uge, det vil sige en times sparring med mig, selvom du sikkert har været til fysioterapeut og alt muligt andet og prøvet at finde ud af, hvad man skal give for både at være det ene og det andet sted og mødes med den ene behandler efter den anden, så ved du godt, det kan være en dyr fornøjelse. Men du får altså mig live hver eneste uge, og du må blive i gruppen lige så længe du har lyst til. Men der er altså en bonus der med live sessions med mig en gang om ugen, og det har altså en værdi af 3200. Så måske er du klar til start nu. Hvis du er, så spring med. Tryk på knappen nedenfor. Men under alle omstændigheder, så er det her kursus altså klar til dig inden for 5 minutter, hvis du springer på. Jeg vil godt lige komme med en lille fortælling her fra en af mine kursister, som fortæller om, hvordan at den her forståelse har lynhurtigt givet resultater og en helt ny måde at håndtere sin krop og sine smerter på. Og at hun har det super godt, og at mange af smerterne faktisk er væk. Og det er altså inden for meget, meget kort tid. En uges tid eller 2, tror jeg det var. En anden fortælling, jeg har fra en patient, og jeg anonymiserer jo de her fortællinger, fordi det er jo personfølsomme oplysninger, jeg deler, så derfor så er mine historier altså anonymiseret. Men det her, det er en 37-årig kvinde, som er døjet med at have ondt i nakken og smerter og stressrelateret med arbejde. Og lige pludselig så, efter vi havde fået vendt det her med neuroplastiske smerter, så gik det jo altså op for hende, at det var hjernen og hendes stress omkring en speciel arbejdssituation, som var katalysator for de her smerter og gav mulighed for at arbejde på en helt anden måde, så der ikke var de samme smerteproblematikker omkring skulder og nakke. Nå, nu har du hørt lidt om mig, du har hørt lidt om min baggrund, du har hørt lidt om, hvad det er, der skal til, og måske sidder du her og tænker, ja, det er også meget fint. Det her med vedvarende smerter, det har jeg prøvet før. Jeg har prøvet med alt mulig behandling, og hvorfor skulle det her virkelig hjælpe mig? Måske tænker du, hvad nu hvis det her det ikke virker for mig? Og til det der vil jeg sige, det her det har efterhånden ganske god evidens. Så de her teknikker, de virker. Og
De virker også for dig, hvis du kan få dem til at virke, og vi får dem til at virke sammen, og jeg støtter dig hele vejen. Fordi vi kunne jo også stille det modsatte spørgsmål og sige, hvad nu hvis det her, det virker for dig? Det næste, du sidder og tænker, det er, men det er også meget fint, men mine smerter er jo nogle ganske særlige smerter. Og ved du hvad, det har du bare fuldstændig ret i. Fordi dine smerter er dine smerter, og det gør dem til noget ganske særligt. Og det er lige præcis derfor, at den her tilgang, den har fokus på hele dig og dine smerter, som er helt unikke og særlige for dig. Godt nok efter nogle mønstre, nogle principper, noget videnskabeligt, vi ved, men det handler hele vejen igennem om dig og lige præcis dine smerter og din situation. Og hvis du også sidder og tænker, at jeg har prøvet alt, og hvorfor skulle det her være anderledes, så vil jeg faktisk våge at påstå, at det lige præcis er derfor, at det her det er anderledes. Fordi det er 8 plus bonusmodulet, 12 ugers kursus, der handler om at finde ud af, hvad roden og årsagen er, og hvad dine smerter, lige præcis dine smerter, handler om, og hvordan vi får beroliget dit nervesystem, så du kan få fred for dine smerter. Og det er jo nogle helt naturlige tanker, og jeg forstår virkelig godt, du tænker dem, fordi når man har været i smerter over tid, så tænker man, og man har også prøvet alverdens ting og sager, og er ved at være godt og grundigt træt af at prøve alverdens ting, der ikke virker, og det forstår jeg virkelig, virkelig godt. Men sandheden er jo, at det ikke dig eller de her steps, du har været igennem, der er forkerte. Der er en forståelse omkring smerter, der både har manglet i forløbet, men som du også først nu er klar til at tage imod. Fordi Smertefri Rejse er netop skabt til dig, der har prøvet alt, der har været igennem hele møllen, der har været igennem alt det med, hvad der kan være galt i kroppen. Fordi det er jo først, når vi har udelukket alt det, at vi kan begynde at både vide, at det er neuroplastiske smerter, vi har med at gøre, og derfor også ved, at det er den behandling. Så du har jo faktisk bare taget de første rigtige steps på vejen i den proces med at få afklaret, at det ikke er kroppen, der er årsagen til smerten. Så hvis du sidder her og har de her tanker, så er det jo faktisk lige præcis det her kursus, det er skabt til. Så, hvad nu? Hvad skal du så? Nu er det tid til at tage næste step. Og nu tager jeg dig lige hurtigt igennem de sidste trin her. For det første, du skal gøre, det er at mærke godt og grundigt efter. Jeg samler kun på glade kursister på mine kurser, og jeg brænder dybt og inderligt for at hjælpe dig og andre kvinder med at slippe af med dine smerter, så du kan leve et meget mere frit liv, fordi ingen fortjener at gå rundt og have smerter. Men det her, det skal give mening for dig. Og du skal mærke ind i dig, om noget er blevet vækket, og om noget er blevet vækket i dig, i det jeg har sagt i dag. Om du kan genkende dig selv i noget, jeg har sagt. Så skal du tage en beslutning. Du skal tage en beslutning omkring, om du er klar til at tage dine smerter og din krop alvorligt på en helt ny måde, en måde du ikke har gjort før. Og er du klar til at give dig selv en mulighed for at være et helt andet sted bare om nogle uger? Og måske næste år slet ikke kunne kende dit liv, fordi at du er et helt andet sted. Hvis du er det, så er det nu. Så skal du klikke herunder, nede i under videoen her, der kan du klikke, og så kan du springe med og læse det sidste omkring kurset. Og du kan få adgang inden for 5 minutter, så er du på og klar til at gå i gang med kurset, hvis du er med. Nå, men altså, her på Smertefri Rejse, hvis du er klar, der får du altså en viden og en forståelse omkring, hvad dine smerter handler om. Du får hjælp til at genkende tegn og mønstre. Du får en arbejdsbog, der hjælper dig igennem alle modulerne. Du får helt konkrete øvelser til at berolige dit nervesystem og mindske dine smerter. Du får min erfaring og viden samlet i små videnspakker hele vejen, men derudover får du også mig fysisk, eller i hvert fald online fysisk, der hæpper på dig hele vejen, både live og på Facebook. Så er du klar, så er det nu. Fordi rejsen mod smertefrihed, den har egentlig en samlet værdi på over 9.000 kroner, med det jeg fortalte omkring bonuserne før, men det skal du selvfølgelig ikke betale. Normalt så sælger jeg det her kursus for 7.499 for de her 12 uger med masser af undervisning og sparring, og den pris du får i dag, den er altså kun på 4.999.
Og det er inklusiv alle bonuserne, som tilsammen har en værdi for næsten 4200, så det vil sige faktisk halv pris på kursen. Tilbuddet det gælder altså kun i en kort periode, at jeg sælger det her kursus til 4.999. Så skal du med, og skal du have alle bonuserne til en næsten værdi på det dobbelte, så er det altså nu, at du skal springe på og klikke på knappen her. Når du hvis du er klar, på så er det nede, linket her, kan du skal trykke på. Linket under på Peger vej, købsknappen tryk og på komme ind linket, og hop se ind smertefri på siden, rejse hvor du får og de læse sidste de sidste. informationer omkring Når kurset, du og hvor du klikker om det, når du har klikket på linket og kommet igennem købssiden, så kommer kurset lige ind til dig, og det ryger direkte ind i login og indbakke, og så er du klar til at komme i gang. Inden for 5 minutter, så kan du starte dit kursus og være i gang med din smertefri rejse. Har du nogle spørgsmål i forhold til det her smertefri rejseforløb, så er du velkommen til at finde mig enten her på Facebook eller på Instagram, eller skrive en mail til mig, så skal jeg svare dig så hurtigt som overhovedet muligt, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre fra dig. Måske har du allerede klikket på linket, men måske vil du gerne lige have din gratis gave, fordi tusind tak fordi at du så med. Jeg har jo lovet dig en gratis gave, og den får du altså ved at klikke på linket her under, og så er du klar til at prøve din 5-dages begynderguide til smertefrihed. Og nu er der ikke mere tilbage at sige end tusind tak for dine ører. Tusind tak for din værdifulde tid. Tusind tak fordi du brugte den sammen med mig. Jeg er dybt beæret over, at du har brugt den sidste 3 kvarters tid sammen med mig. Rigtig god dag, og have en fantastisk rejse. Hej.